udmærket, Martin, for 46. gang, det er. Ja. Ikke, hvor mange gange har I stået på arrangementen? Jamen, vi har været med alle årene. Alle årene? Ja. For jeg kom jo ind i postvæsenet dengang, og så har jeg så overtaget det efter, jeg holdt op fra postvæsenet. Ja. Så nu er vi så rykket herover i FC Naskers lokaler, og det er vi lykkelige for. Det er vi lykkelige for? Ja, det er vi. Hvor mange altså forhåndstilmeldt? Vi er oppe på 82. 82? Ja, er forhåndstilmeldt. Så håber vi på en gang tørvejr, for en gang skyld, så der kommer en masse dumpen ind. Hvor mange forventer du så, at der kommer at løbe den? Altså, hvis vi kommer op på de 150, så er jeg lykkelig. Så men jeg vil gerne over 200. Ja. Nu har jeg selv lige besøgt nogle julemærker, hvor jeg synes, de gør et kæmpe arbejde. Ja. Og det er derfor, vi så går her, det er for at samle penge ind til vores julemærker. Og der er desværre børn i dag, som har brug for at komme på de julemærker. Ja. Så det er vigtigt, at man så bakker op om det. Okay. Ja. Har I taget den rute, I vil gå? Nej. 10 eller 6 eller 3? Nej, det er der ikke. Ja, 6,5. Der kan I bare... Inden I løber, så vil jeg lige sige tak fordi I er kommet. Og så god tur. Og så krydser vi altså fingre for, at det bliver tørt ved den gang her. Så, og I er velkommen til at komme tilbage og få noget kaffe og kakao. Og husk den, der har de to lange. Der er jo depot ude på Aktiv, vel? Hvor I kan lige gå ind og få en lille brunkage sådan lidt. Det er godt. God tur, og velkommen til. Hej. Ja, alle tre? Ja. Bare den der til. Så har jeg det dome også, det ved I, eller hvad her dem? Ja, det er to tre rart. Jeg tror, det er den der. Jeg skulle altid finde hjem i Nakskov. Ja. Tre eller seks? Ego. Ej, kan jeg sagtens gå den der? Ja, du har også. I har det. Det er jo ikke, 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 det